Mads, og jeg er i praktik i Viborg Kommune i natur- og vandafdelingen i Team Park Skov og Natur, som står for kommunens drift af grønne arealer. Viborg er Danmarks anden største kommune, og vi har en målsætning om, at vi skal have noget mere biodiversitet og natur i kommunen. Det gør vi blandt andet ved at omlægge vores tidligere landbrugsarealer til naturarealer, hvor vi blandt andet græsser med store græsser som kvæg eller geder eller heste. Et eksempel på et sådan areal er det her. Det er projekt Spangsbjerg, hvor at vi tidligere har taget høslet med en privat forpagter. Og her skal vi så nu have sat store græssende dyr ud. Det bliver Galloway-kvæg, som bliver styret af en privat lodsejer. Hej, jeg hedder Katrine, og jeg er praktikant ved Naturstyrelsen Lolland-Falster. Og vi forvalter omkring 17.500 hektar, hvor størstedelen af arealet det er domineret af lysåben natur og heder, som vi også kan se bagved her. Et af mine projekter det kan være, at jeg har fx lige søgt om dispensation til hedeafbrænding i forbindelse med, at vi gerne vil pleje at vedligeholde de lysåbne arealer. Vores mål og vision generelt det er, at vi gerne vil skabe bedre levevilkår, bedre betingelser for både vores dyr og planter, og med det sagt øge vores biodiversitet. Hej, jeg hedder Alex. Jeg er praktikant i Dalgas i Skovregionen Nord. Skovregionen Nord det er fra Mariager Fjord og så op til Skagen, så det er et ret stort område, og det er Dalgas også som virksomhed. Dalgas blev skabt for over 150 år siden af Enriquez Dalgas, som der havde den målsætning at opdyrke heden. Dalgas laver alt fra vandløb til skov, til naturpleje, flis, råtræs, handel osv. Vi vælger at fokusere på skovafdelingen, hvor jeg er praktikant. Dalgas' målsætning er at bygge en bæredygtig fremtid med naturen som partner. Det gør vi ved, at vi driver skovene miljø bæredygtigt, og det samme i forhold til de her CO2-regnskaber osv. Nogle af mine klassiske opgaver, det er sådan noget som, nu er vi i Urhøj Plantage, der er ejet af Vesthimmerlands Kommune. Der er en af mine kollegaer, som der har forvaltet skoven i over 20 år. Jeg fik som praktikant opgaven at lave en klassisk skovgennemgang, lave en aktivitetsplan, som der skal fremlægges for skovansvarlige ved Vesthimmerlands Kommune. Hej, jeg hedder Freja. Jeg er i praktik i Thy Nationalpark. Thy Nationalpark er ca. 244 kvadratkilometer stor, og inden for nationalparken der er der lidt over 1100 private lodsejere. Og det er så dem, vi hovedsageligt beskæftiger os med her i nationalparken. Altså der er super mange frivillige i nationalparken, og en af hovedformålene for nationalparken er at gennemføre naturforbedrende projekter gennem frivillige aftaler. Så jeg sidder i naturafdelingen, som sagt, og her arbejder vi rigtig meget med lodsejerkontakt for blandt andet at få ryddet mange af de her invasive arter, som spreder sig ud på klithederne. Så det er jo rynket rose og rigtig meget contorta og lidt sitka og noget bjergfyr. Og de her invasive arter, som vi bruger rigtig meget tid på at rydde, de kom blandt andet til, fordi at vi plantede en masse læbælter her i Thy, dengang der var rigtig meget sandflugt. Og det er jo så dem, som har en 70, 80, 60 års alder i dag, som vi arbejder på højtryk for fjernet og få slået noget mere hul i klitlandskabet, så vi kan give noget mere plads til de her meget specialiserede arter, som vi har i Thy, som er meget afhængige af alt det her frie sand. Og det er så en af de projekter, som jeg også har siddet med i Nationalparken. Det er, at vi er i gang med at rydde nogle sommerhusområder ved nogle private lodsejere, hvor vi tager ud og tager samtalen og formidler og snakker om de her invasive arters påvirkning på naturen, og hvorfor vi så skal af med dem. Og så er det så den måde, vi kommer igennem vores projekter på. Velkommen. Vi vil som opgaven beskriver at komme igennem den her analysedel. Der har været noget intro, hvor vi alle sammen har været ude på vores respektive arbejdspladser
og lige lave en kort intro til det. Og det er så lidt en opfølgning på det her, hvor vi vil så analysere eller lave en komparativ analyse på de her. Og vi vil egentlig bare slavisk gå det igennem, så vi starter med den her virksomhedsprofil, hvor vi vil sammenligne visionen og altså hvad er formålet med virksomheden. Hvis du vil starte, Katrine? Ja, jamen jeg snakkede jo lidt om, at vores formål det er jo at skabe bedre levevilkår for både dyr og planter, og med det sagt skabe mere biodiversitet. Så det er vores vision, at det vil vi gøre. Og primært fokus. Og vores vision er også at skabe mere natur, men en af hovedformålene er så mere baseret på det menneskelige aspekt i det, fordi at Nationalparken ikke har nogen myndighedskompetence, så det hele skal være baseret på frivillighed og frivillige aftaler, eller fondsfinansieret. Så det er lidt, ja. Og ja, Dalgas er jo som sagt en privat aktør, hvor der vi agerer jo lidt som konsulent/entreprenørvirksomhed for blandt andet styrelsen, private lodsejere, kommuner osv. Og der er det jo bare i forhold til, at vi har nogle certificeringer, og så for eksempel at flise, det er bæredygtigt, det er ikke bare rydning og så videre, som vi leverer til vores kunder. For vores overordnede vision er jo den der med, at vi skal bygge en bæredygtig fremtid med naturen som partner. Og det er jo det her, det er de samme elementer, vi skal igennem. Vi er bare på den anden side af skrivebordet. Ja, og i Viborg Kommune, der har vi også en målsætning om, at der skal være mere natur og mere biodiversitet. Særligt mere natur omkring Viborg by, så at borgerne ligesom kommer tæt på naturen og oplever naturen på tæt hold. Og man kan jo sige, hvis man skal nævne nogle sammenligninger eller nogle forskelle til f.eks. Dalgas, så er det jo noget, der udspringer mere af politiske målsætninger og EU-målsætninger, hvor at Dalgas er jo mere en privat virksomhed, og selv vælger de her målsætninger. Og det er også lidt det samme i Naturstyrelsen, kan man sige, at der er det også en politisk målsætning, at der skal være mere natur, som vil styre de her visioner. Ja, så kan man sige, stor fokus ved både Nationalparken og inde ved kommunen, det er jo, at, og også ved os, det er, at vi skal have friluftslivet til at spille sammen og til at passe ind i de her rammer her. Og så også det der med, at det er jo offentlige virksomheder, så er det privat. Der er jo også, at det lyder lidt forkert at sige, men I skal bruge nogle penge, vi skal tjene nogle penge. Ja. Så det skal man også have med i, at man er måske lidt mere politisk styret ved, at man skal bruge de her penge, så man har en forpligtelse til at skal overleve det, eller overholde det her. Ja, så det er mere at holde et budget, og vi skal tjene noget. Lige præcis. Ja, altså hvis vi skal hoppe videre til næste punkt, det er analyse af forskelle ligheder på værdier, mål og mission. Det er jo lidt det samme, som vi har snakket om. Altså, altså værdier, altså igen, det er jo det her med, at vi skal, altså i det kommunale har vi kunnet, og statslige, der er jo det der med, at det er jo også skatteborgeren, der bidrager til økonomien i selve virksomheden. Så derfor så er der også noget med, at der skal vi tilgodese de her interessenter. Ja, det er vores kunder, hvis man skal kalde det, og derfor bliver vi også nødt til at inddrage dem. Ja. For at de kan blive og bruge deres Ja, og ved det private, der er det jo, at kunden har altid ret, så vi har jo ikke nogen økonomi, hvis vi ikke har samarbejdspartneren, kunderne. Altså, skal vi hoppe videre? Ja. Vurderingen af organisationsstruktur og eksterne relationer. Jamen, altså, som Freja fra Nationalparken sagde, og Mads fra kommunen, så er det jo meget politisk styret. Så kan vi sige, i forhold til eksterne relationer, altså vi sidder jo og laver noget myndighedsarbejde og søger jo også selv om noget dispensation til for eksempel skarv, når vi skal ind og kigge på noget fredskov og lidt forskelligt der også. Jeg ved ikke, hvad man ellers kan sige om eksterne relationer og vores interessenter. Så skal det være på mindre plan, at vi går måske i Nationalparken ind og kigger mere på har meget med de frivillige at gøre, og det bliver meget personligt, hvor det kan trækkes ud på et lidt større plan med nogle
Eller? Ja. Ja, altså Det er ikke helt. ved kommunen der kan man jo sige, at vores eksterne relationer, altså vi er jo myndighed på alle kommunale arealer, på en del hvad kan man sige, private arealer i forhold til paragraf 3 og sådan noget. Så der er nogle eksterne kommunikationer, f.eks. Naturstyrelsen. Vi arbejder en del med Naturstyrelsen i Kronjylland i at give bemyndigelser til tiltag på paragraf 3 arealer der. Og derudover så vi arbejder også lidt sammen med Dalgas, når vi skal hyre eksterne, hvad kalder man det? Entreprenør? Ja, entreprenører til at udføre arbejde, som er for store for kommunens egen afdeling til at løse. Der er det jo lidt specielt med Nationalparken, at vi er ikke under den lovgivning, at vi skal udbyde vores projekter. Så vi har nok lidt mindre projekter, og så har vi nogle, som vi næsten altid bruger, eller nogle mere bestemte. Så vi er ikke underlagt udbudsloven. Så det er vel... Ja, det er jo det er jo så. Ja, det er også primært eksterne entreprenører, vi hører med. Ja. Ja, altså, ja, også som privat, altså, vi har jo rigtig mange interessenter også, ligesom alle andre, og som jeg godt kan høre her, at det hele, når det er inden for den samme branche, så har man en forbindelse til hinanden. Altså, så det er for eksempel som rådgivningsvirksomhed, så når du skal ud og rydde det her paragraf 3-areal, så tager man fat i kommunen. Er der noget med skovloven, så er der fat i styrelsen og så videre, så man kan ikke, altså de hænger alle sammen. Der er bare forskel på, hvorhen sidder man og bor. Noget som jeg har i hvert fald lagt meget mærke til ved det, eller ved det private, det er det her med, altså, hvor vigtigt det er, fordi vi har, hos Dalgas har man ikke egne entreprenører. Det er underentreprenører, man hyrer ind enten på et årshjul eller på timeløn. Men selvom at det er ikke i samme virksomhed, så er de bare ens kollegaer alligevel, fordi det er så vigtigt, at du har nogle dygtige entreprenører, så hvor du er på samme, altså, hvad skal man sige, du er på bølge, ikke på bølgelængde, men du har en god kommunikation, så der de forstår, altså, hvad det er, man vil, og det gør bare, at det er så meget nemmere, når man skal udføre de her projekter. Og en god relation. Lige præcis, og det, man skal se dem som en, fordi mange af dem, for eksempel, nu har vi Thy Skovteknik, som der kører for jer, den opgave, den kunne have været kørt igennem os, så vi kunne have tjent på det. Så de er jo en form for konkurrent, men du bliver bare nødt til at se dem som en kollega i stedet for en konkurrent, fordi, for at få det bedste mulige ud af det. Og hvis vi skal opsummere det her lidt, så er det jo bare lidt, at altså, der er jo virkelig mange, altså det er jo nogle organisationer alle sammen og virksomheder, som der er kæmpestore, så der er en kæmpe berøringsflade. Ja. Og det er alt fra politik til leverandører til alt muligt. Så, Og de er jo, altså det er jo forskellige, men alligevel så er der meget, der går igen. Ja, altså i en eller anden grad, så er jo også, og I skal jo også tage stilling til, hvad kan man sige, den politiske del. Altså, helt 100, specielt når det er så stort. Ja. Så ja, skal vi gå videre til næste? Ja, kan vi godt. Langsigtede strategier og tilpasningsevne til skiftende markedsføringsforhold. Jamen altså vores langsigtede strategier, det er, at vi vil gerne fokusere på noget mere urørt skov og nogle flere nationalparker og noget mere klima i lavbund, som også har været en del af, hvad kan man sige, hele det her med den grønne trepart. Ja. Så det er den måde, hvorpå vi vil skabe noget vildere natur og udvide vores naturarealer også, ligesom at vi genvinder sin plads. Ja, og samme i Nationalparken. Altså nu ligger næsten hele Nationalparken inden for styrelsens grænser og arealer, så meget af vores går på den samme sådan naturforbedrende tiltagsagtige. Så er vi bare flere klitter lige i det område, jeg er, hvor der ikke er så meget skov. Og det er jo også sjovt at høre det der med, at altså, nu har vi lært fra skolen, at skov er en omdriftsalder 120 år, og der skal være meget langsigtet. Men så kommer der en politisk beslutning på, at alt skal lægges urørt inden for 25 år ved Naturstyrelsen. Ja. Altså, og det er sådan lidt, hvor man godt føler det lidt hult. Vi også, der er langsigtede
planer, det er jo også det her med, at vi skal være mere miljøbevidst og bæredygtig skovbrug osv. Det er jo i forhold til, vi har for eksempel ved Dalgas en Ph.D.-studerende, som der er ved at lave forskningsprojekt i udnyttelse af træ, så det er, at man egentlig skal have mindre nu flis. Det er en stor del af vores geschæft, men egentlig bare, det er jo spild. Så den her med, at man kan udnytte det til konstruktion bedst muligt. Og det er jo på den måde, man bliver nødt til at optimere også. Altså, så for eksempel også, Dalgas er jo en bred virksomhed, så der er jo også de her klimalavbundsprojekter og så videre, som vi også er en del af. Men, og vi ved også fra internt af, at de langsigtede strategier, den bliver løbende tilpasset. Der er selvfølgelig nogle mål inden 2030, der skal vi have vækst så meget, at vi skal have nedbragt vores emissioner og så videre, så meget. Ja. Ja, og inde ved kommunen, vi har jo det her mål om mere biodiversitet, og vores strategi til at opnå det er jo, at vi begynder at opsige alle de aftaler, vi har på kommunal jord og med landbrugsdrift, og så laver vi græsning på i stedet for ligesom at få noget overdrevs landskab frem med noget mere hede eller noget stil. Vi har selvfølgelig også den grønne trepart, som vi skal opnå. Det er ikke lige så meget det, jeg sidder med. Men der er vi også ved at lave rigtig mange lavbundsprojekter for at mindske kvælstofudledningen i fjordene. Yes. Så hvis vi lige skal opsummere sådan ganske kort i forhold til det her med hvor langsigtede strategier. Altså ligheden kan man jo godt høre, det er det samme. Vi skal jo mere miljøbevidst, bedre biodiversitet osv. Men og forskellene, hvordan vi kommer derhen, og altså det er lidt svært at se. Ja, altså. Det er jo lidt det samme, fordi der er mange, altså næsten alle de beslutninger, der skal tages, er bestemt af politisk og af folkene og af alle, der er. Så det udspringer jo ligesom fra det samme. Ja. Men så er det bare forskellige steder, det kommer fra. Ja, fordi, og der er igen, som vi snakkede om tidligere med, at det er jo noget, som der er også, økonomien, det er jo det, som der afhænger af, altså, og der ved Dalgas, der er det jo bare, at vi bliver nødt til at, vi går imod de her ting, eller går imod de her udfordringer, men vi skal have økonomien til at hænge sammen, hvor at der bliver måske bare sådan lidt, at nu prioriterer vi pengene anderledes inden for staten. Ja. Eller får nogle øremærket nogle penge, ikke? Altså, nogle for eksempel opkøb. Penge, vi skal nå at bruge igen, så har vi dem ikke. Jamen også bare den mængde opkøb, som vi har hørt om, hvad I har lavet nede ved jer. Altså. Ja. Så er der sammenligning af daglige operationer, og vi kan starte her igen, og det er jo, jamen her der er det jo meget naturpleje, det er projekter, det er ansøgninger og dispensationer, så vores projekter kan lade sig gøre, så vi kan få dem sat i gang og få dem udført. Det er jo alt, der har med natur at gøre, og hvad det indebærer. Det er også vildt og vildforvaltninger, friluftsliv og mennesker, så alt, der ligesom er og skal være og befærder sig i naturen og lever i naturen. Så det får det hele til at spille sammen. Ja. Og i Nationalparken er det nok lidt på et, altså vi sidder også rigtig meget med opsøgning af projekter om at forbedre naturen, men super meget af det går også i formidlingsdelen. Altså det er der, hvor at hoveddelen af alle dem, der sidder i sekretariatet, varetager, hvordan man formidler naturen. Men så i den grønne afdeling, der hvor jeg sidder, der er det måske mere, at vi opsøger nogle arealer og prøver at få nogle fonde og begynder at opkøbe noget, så vi kan give det videre til styrelsen. Så det er måske mere dem, der snakker lidt, og så bliver det givet videre til nogen, der kan udføre det. Ja, formidlingsmellemmand-agtigt. Ja. Dalgas klassiske skovfod skal ligesom varetage skoven for kunderne, og det er jo alt fra kommuner til private, hvor vi ligesom skal forvalte skoven bedst muligt, og det er egentlig både økonomisk, men også naturmæssigt. Det kommer an på, hvad kunden egentlig ønsker. Men det er jo klassisk skovgennemgang. Hvad skal der ske? Aktivitetsplan, salg af træ og så videre. Og der er det jo sådan lidt, vi skal tjene nogle penge, hvor der er nogle andre, der har budget, de skal bruge af.
Ja, inde ved kommunen, der som sagt før, så er vi jo myndighed, så meget af vores daglige drift, det er jo sådan nogle besigtigelser på arealer, altså der er jo afgørelse på paragraf 3, men det er også, at vi arrangerer eller opstiller de her nye græsningsprojekter, hvor det er rigtig meget at lave hegnssætning, tegne hegnslinjen, lave aftaler med lodsejere og høre, om der er private, der vil være med i de her hegninger for at lave så store projekter som muligt. Og så er det ellers bare rigtig meget lodsejerhåndtering, og der vil være nogen, der ringer omkring. At de har noget skiltning for at lave noget formidling på nogle fælles arealer. Det arbejder vi også meget med. Så det er meget blandede opgaver, og alt det folk lige kommer ind med. Og ellers er det også rigtig meget at søge dispensationer til diverse ting, fordi selvom man sidder i kommunen, så skal man også stadigvæk søge dispensationer med kommunen. Det er bare en anden afdeling, man sender det til. Så ja. Ja, så altså de 3 største forskelle er vel egentlig sådan noget myndighed, altså som de har repræsentativ inden for skov og lysåbne arealer. Så er der noget i forhold til noget privat, offentligt, altså i forhold til ren skær økonomi og beslutningstagning. Det er mere politisk styre. Hvad skal det mere være? Jo, altså vi har jo også, det kan vi høre, der er lysåben, natur og så skov. Altså, og I har selvfølgelig også skov. Vi har, det er jo, at vi skal ligge urørt her om 25 år. Det er det, vi kører i forhold til drift og skov. Ja, vi arbejder også i kommunen på at få lagt mange af vores tidligere driftsskov om to og skov, så det er også noget, der ligesom lige det samme der, vil sige. Ja. Så Skal vi sige det var det? same, but different. Ja. Eller hvad man siger. Yes. Fedt. Vi klapper. Fedt. One take. Er det ikke der, du siger, jeg glemte at trykke på optag? Nej.